Rigtig hjertelig godmorgen. Det bliver man glad over at se på, ikke? Vollsmose er Odenses, hold nu fast, Odenses tredje stærkeste brand. Og det brand vil vi gerne bruge positivt. Vi har stemmer for Vollsmose i gang for øjeblikket. Vi har rigtig god succes. Vi har stor uddannelse. Vi har stor udvikling. Der investeres i vores nye center herude. Og den volumen, det potentiale, den værdi, der er i menneskelige ressourcer og viden, skal vi omsætte til handling. Og det har erhvervslivet brug for, det har byen brug for, det har vi brug for. Og det er rigtig godt i gang. Noget af det, som man gør rigtig meget ud af i de her år, det er at få identificeret sig selv som taber. En af de nyere titler, det er Udkants Danmark. Jeg kan ikke forestille mig noget dummere. Forestil jer en virksomhed, der siger til den kommende medarbejder, kom og bosæt dig i Udkants Danmark. Her er vi kun tabere, og vi har brug for at være på støtten. Det vil både være noget for dig og din familie. At opfatte sig selv som offer, som jo er den modsatte dårlige cirkel, betyder også, at der er ingen, der er interesseret i en. Der er man interesseret i at holde på afstand og holde væk. Hvis man opfatter sig som ressource, så er man i en anden situation. Vollsmose har sådan set det at byde på, som fremtiden kalder på. Vi har en stor demografisk udfordring, altså vi bliver ældre, og herude bor den unge del af befolkningen, den del af de unge mennesker, som er i gang med deres uddannelser. Og så er det en befolkningsgruppe herude af unge mennesker, som har et multikulturelt baggrund. De kommer fra hele verden. Der er 80 forskellige nationaliteter. Der er dermed en multikulturalitet, som gør, at vi kan lære af alle de mennesker, der er her. Men der er også en erfaring med at være i en mangfoldig verden. Også at være i en verden, som de skal lære at forstå. Det er erfaringer, som vi kan bruge i erhvervslivet. Det er det der med at måske prøve at give plads til, at man kan få en god idé, og man kan søsætte den, og man sådan set kan føre den ud i livet, og man kan få nogle erfaringer, og man kan tjene nogle penge, som gør, at man kan få en ny god idé, og man kan sætte den i værk og få et drive til faktisk at være innovativ. Så er det altså skræmmende det her, synes jeg. At halvdelen af Odenses befolkning synes, det er utrygt at komme her til Vollsmose. Det går jo ikke, altså. Jeg tror, man skal fokusere på nogle af de små positive historier hele tiden og blive ved. Fordi erhvervslivet er sådan, hvis man kan vælge mellem at bygge på havnen eller bygge her, investere her, så vil man sige, at man vil ikke være en del af en fiasko. Men vi vil gerne være en del af en succes. Når det her butikscenter kommer til at fungere, jamen så fører der også nogle andre ting med. Så kommer efterspørgselen efter liberale erhverv. Jo mere man tror, man kan ligge her, jamen desto mindre kommer der så til at ligge andre steder i Odense. Og der tror jeg nemlig, det er meget vigtigt, at hvis man skal enten gøre lagkagen større her i Danmark eller i Odense, eller hvis man skal stjæle fra de andre, så skal man gøre så meget klart, at så skal man lave noget, der er fuldstændig skævt og nyt og ikke set før. Man er nødt til at finde ud af, hvad er det så, vi kunne finde sammen om at gøre unikt, og så placere det her. Vi skal sikre, at vi ikke laver nogle andre aktiviteter, der tager luften ud af det, som man er i gang med her. Fordi det er de succeser, vi skal bruge til at markedsføre området med, og få andre til.